Ideen med arrangementet er, at vi gerne vil samle en masse børnekulturforskere, så de kan bringe deres viden i spil, og børnekulturens netværk kan trække på den til arbejdet med at udvikle en ny strategi. Politikerne de efterspørger gang på gang dokumentation og forskning, og ved at samle nogle af de bedste børnekulturforskere her fra Danmark, så får vi jo et fantastisk grundlag for at arbejde videre med det her felt. Vi møder jo alle kollegaen, som arbejder med det samme felt, har den samme interesse, brænder for det samme. Og bare at få det samlet, det er jo for os alle sammen interessant. Som forskere befinder vi os i små miljøer på spredte steder. Og det er rigtig, rigtig godt at blive samlet og blive sat i en situation, hvor man kan udveksle, lytte kort til hinanden, blive inspireret og måske endå udvikle nogle nye idéer til projekter. Jamen, jeg synes, arrangementet er forløbet rigtig fint. Der har været rigtig mange gode debatter, og folk har virkelig puttet ind med mange spændende perspektiver og idéer. Det var jo helt tydeligt, lige snart forskerne kom ind ad døren her, så hinanden og så os og sådan noget, så kørte snakken lige med det samme. Der har både været den der fornemmelse af, at man lyttede, blev inspireret, greb tråden, udviklede videre. Så jo, det har været en god dag.